Jeg har oplevet en personlig udvikling ved at bo på kollegiet, blandt andet ved det fællesskab, man får ved at bo sammen med alle de andre. Ja, jeg har oplevet en personlig udvikling i forhold til, at man står meget mere på egen ben, i stedet for når man bor hjemme med mor og far. Jamen, kollegiet det har været med til at udvikle mine sociale kompetencer, så jeg fungerer bedre i hverdagen. Jamen, jeg har lært at tage ansvar ved at bo på kollegiet og ved at bo ude. Her på kollegiet har vi et super godt fællesskab, hvor der blandt andet bliver holdt fester på tværs af alle årgange. Her på kollegiet hjælper vi hinanden med lektier og afleveringer på kryds og tværs, og vi sætter os i stuen sammen og laver afleveringer. Trygge rammer her på kollegiet er med til at styrke vores bånd til andre mennesker. I tiden her på kollegiet der bruger vi op vores fritid på f.eks. at spille Mario Kart og Nintendo Switch med hinanden. Stux kollegiepriser er overskuelige, og med en udboende SU kan du nemt dække dine udgifter. Jeg har valgt at arbejde i sommerferien, hvilket betyder, at jeg har lidt ekstra penge resten af året og kan prioritere skole. Hvis man disponerer sin tid rigtigt, kan man sagtens have et fritidsjob. Jeg arbejder f.eks. i Fakta.